Hej og velkommen igen her til femte episode, tror jeg det. Det kan jeg se, når du lige går et par uger igen. Jeg har haft et par Champions League kampe mod Chelsea, som vi vandt blandt andet, og ellers så bare ligger stadig klart og perfekt i fucking hjemmetabellen. I den hjemlige liga. Ja, vi var ude i pokalen, som jeg nævnte i sidste episode, så ja, vi skal spille en kamp mod Kølen nu på hjemmebane, så lad os se, om den kommer til at gå. Hej, Benzia er oppe foran. Han er også 68 ligesom mig, så ja. Lad nu være det der. Gider ikke fucking spille mig selv. Tak. Åh, Bayern logo. Kør det sgu. Det er meget fedt, hvis de har lavet, så der var Bayern fans på den ene side, og så var der Köln fans også, hvis man siger sådan. Så ja, det var mere tydeligt, så de måske sad med Köln logo i stedet for et eller andet. I stedet for det Bayern hele vejen rundt. Ja. Hvis jeg bare kunne få lov til at bare bede dem om at gå out attack eller et eller andet. Jeg tror, jeg skal til at blive meget mere på midten og bare, ja. Jeg tror, Benny bare begynder at følge efter Benatia. Hvis jeg kunne finde ham. Hvor er Benatia hen? Du skal ikke tage det træk, hvor den står ude der. Men ja, jeg mener, at Lewandowski er ved skadet lige for tiden, så ja. Det er sådan set meget godt. For mig i hvert fald. Så løb. Udulig lort. Jeg er nogle gange ved at komme i tvivl, om jeg egentlig er venstreben eller højreben i det spil her. Jeg skal godt nok nogle af de skud, jeg laver der, de er godt nok dårlige. Ah, for skarp. Han er for skarp endnu nu. Altså ja, altså, som jeg også snakkede om i sidste episode, at det kunne godt være, at det har været nemmere at vælge en eller anden lille mindre klub i hvert fald, selvfølgelig. Ja, jeg synes helt bare, jeg er Bayern fan, så selvfølgelig vælger man det Bayern, det er da klart. Hvad fanden var det? Just worried about the rain only in that it's impairing a bit our visibility of the proceedings out there on the pitch. We're nice and dry up here, but unlike the players. Jeg sidder og kommentatoren er virkelig mange der snakker om grund til at snakke om vejret. Now, Xavi Alonso. That's easy here. Satans. Men man kan også sige, som et ung talent, eller måske kaldet, som jeg sådan set er her lige nu, så er det jo også nemmere, så det er jo klart, det er nemmere at spille sig ind på et eller andet, ja, mindre Superliga-hold i stedet for et eller andet, hvad fanden var det, i stedet for et, ja, fucking verdens world class team, som, ja, for eksempel Bayern eller City eller whatever. Det er ligesom noget helt andet, det er ligesom, der skal noget mere til for at spille sig ind på det, jeg kan ikke sige det sådan, så ja. Som jeg også sagde i starten, den var ikke god, den der. Som jeg også sagde i starten, altså det er et meget, hvad hedder det, ja, det er hårdt valg, nu skal kalde det. Selvfølgelig den er svær, men ja. Nej, jeg gider ikke ud at finde ud på vingen. Jeg gider det ikke. Jeg har jo ikke tæt ud. Hold op. Så få nu styr på dem. Få nu styr på dem, for satan, der er Bobby. Så det er, ja, kom nu. Er i stedet med den. Hvorfor skal du, hvad skal det der til for? Helt præcis, hvad er pointen i at fucking hætte den op til mig, når jeg er så lille som jeg er, altså? Eller ikke hætte den op til mig, spark den tonsen op til mig, altså. Få den da helt ud på kanterne i stedet for noget eller andet. Få nu lige styr på kølen. Åh nej, det er ikke kølen på et skib. Så er det dårligt joke. Så hvis du sparker den op til mig igen, når jeg så bliver sur. Hold nu op med det der! Hvad gjorde jeg? Jeg gjorde ikke noget, dommer. Jeg tog bolden fra ham. Gør sgu lige ikke finde ud af at sige Kølen. Det lyder mere som om vi synes, at Cologne eller Cologne eller hvad den hedder på dansk. Indkast til Bayern. Så en eller anden kom ud og være klar på det.
Well, that was quickly done. These could be decent times for the home team, couldn't they? 11 points from their last 5 league games. That's not bad at all, is it, when you consider the opponents that they've faced? They'll be pleased with that. Terrific tackle. Og så smider bolden væk. Og indkast. Sebastian Rode. Looking for Robin. Gone out to the wingman. Strongly. Signal given for Bayern Munich. It's their throw. Ian Robin. Robin, slow me down. Well dealt with. Ja. A decent put. Ja. Free kick given. Fish back. Hold nu op med det der pjat der. Hvorfor er jeg så dårlig til det spil her? Det er virkelig kysligt. Jeg burde næsten gå og spille Goat Simulator eller noget, som han også skal finde ud af. Eller sådan en semifinde ud af, om vi siger sådan. Og det her, det er godt nok, ja, gysligt. Kom så stille og lovle op en bold. Godt, godt. Hvorfor skal jeg tage det? Jeg striker, det er ikke mig, der skal tage indkast. Montoya. Into the face of the opposition. Riff. Jeg blev fucking obstructed 2 gange, mand. Ej, det er fandme åndssvagt, det der, mand. Det var det dumme. Ej, men jeg tænkte, at jeg ville lidt ind i banen, og så tage den derfra, fordi, ja... Jeg synes, at vinklen blev lidt for skarp, eller så, ja. Jeg synes, det ville være mere fornuftigt at prøve. For tag nu bolden ind, den... Jordan Shaqiri. We could be in. Just missed time. The offside. Hold nu op. Jeg gjorde ikke noget dummere. Fair play to that defense. They were all in touch with each other. It was a good line that they held. And it's Robin. Pause. It's half time. And the score is 0-0 here. First half then with the scores level and hard to predict. So far en lortekamp, ligesom størst end alle de andre. 1-0, 1-0, 50%, 50-50 boldbesiddelse. Så ja, begge hold har været livet ude. This game's going to come in the second half. There's no doubt about that. It could hardly get more dull, I suppose is the right word. Yeah, I'm glad you're optimistic, Martin. I'm not quite so, but you're right. It couldn't get much more boring than it has been. Og de synes også, det er pisse kedeligt, kommentatorerne. Så ved man fandme, det også er galt. Ah, sorry. Sorry, jeg lige kom til at opstokke min egen spiller. Sebastian Rode. Nej, det går for langsomt. Jeg spilte den ind til Rode, når han har løbet. No danger for the goalkeeper. He can just come out and pick this up. Lehmann, news of a goal from the Signal Iduna Park. Alan McAnally. It's a goal for Borussia Dortmund. Dortmund scored on Mkhitaryan. Nice. Cheers, Alan. Oh, Schalke, yo, yo. Here's a shot. Sidenet. Den blev også meget skarp. Men jeg tænkte bare, der var ikke rigtig, jeg synes ikke rigtig, der var plads ind til at få den ind over igen, så ja. Yeah. Jeg kunne selvfølgelig godt have prøvet, men ja, alternativet var så bare, vi smed den væk, så jeg kunne lige så godt prøve og se, om det lykkedes. Kæft, hvor er det træls, det går så dårligt, når jeg var så tæt på at spille mig fast, til en fast plads, og så begyndte det bare at gå ned ad bakken. Det er så typisk, som noget kan være, altså. Alonso. Fernando Alonso. Here comes the cross. Schweinsteiger's in the middle. Skal bare... Ja, sådan kunne vi også gøre det. Now,
Bastian Schweinsteiger. Ej! Hallo, ref! Jeg blev fucking slået ned i feltet, mand! Det er kraften med ren Christian Poulsen, den gjorde på mig, altså. Fucking lortedommer, altså. Ja, han ligger skadet, det skal ikke vores problem. Hold nu op med Floyd! Bare fordi han ligger der og piver lidt. Det kan ikke gøre for, han ikke kan få noget at lande, altså. Ja, og så får de bolden. Det er ikke vores skyld, altså. Hent noget Pizarro i stedet for tossodet Benzia. Det er måske også en lidt åndssvag Bayern startopstilling at sætte de to dårligste mulige striker i på hele truppen fucking på til at stå der, ja. Det var ikke ligefrem det valg, jeg havde lavet, hvis det var mig, der skulle vælge. Ja, ja, ja. Hutli hut. Så ringer vi lige i telefonen hjem til mor og siger, at vi scorede for en gang skyld. Og så danser vi lige. Jeg burde snart tage mig sammen til at gøre ham lidt mørkere i huden, vil jeg sige. Men det der, det er så vigtigt for mig at få scoret et fucking mål nu, når det står 0-0. Så især hvis der ikke er andre, der får lov til at score, eller det er bare kun mig, der scorer fremover. Og fucking konge lagt det der, og godt, at jeg ikke for en gang skyld bliver taklet ned, og så er det bare helt op i hjørnet med den. Det der, det bliver ikke meget bedre. They say that goals change games. Well, we've finally got one here, and I wonder whether it will improve the quality of this match. I think we'll see with these possession stats, Alan. Man skal se, Køln har haft en lille bitte smule mere possession også, eller boldbesiddelse her på det sidste, eller anden halvleg. Men altså, ja, som det tit ofte handler om, det handler ikke om possession, det handler om at vinde. Selvfølgelig kan man sige, at nogle gange går det selvfølgelig hånd i hånd, det er klart. Så ud med den. Og så bare afsted. Allé, allé, allé. Allé, allé, allé. Allé, allé, allé. Og Jørgen. Han er... Helvede larm. Stor larm. Flyt dig nu, dommer. Og nu lige styr på den igen, så jeg kan få et mål med. A goal from Leverkusen. It's a third goal for Bayer Leverkusen. It's been scored by Robbie Kroos. A cross came in. Was headed out and he missed. Jeg vil det ikke lykkes der. With a hammer of a volley that nearly took the goal off its moorings. Jeg elsker simpelthen ham der, Allan Tossod, hvad den hedder til efternavn, jeg virkelig, hvad han hedder, men han lyder fucking konge, han gør. Bayern Munich still hang on to this one goal lead. Montoya. Ja, og så nok cirka det absolut eneste, at den ikke skulle ligge. Marcel Risse. Det var nu midten igen. Og skal du bare løbe op og score? Du havde to muligheder, enten kunne du løbe ind og score, eller skulle mål for nede, skulle du bare give den til mig. Men nej nej, du vælger at løbe alene og bare smadre bolden væk, fordi du er en rulle. Are backing them to the hilt. The other team are coming right at them. Well, it'd be a fantastic result this, you know, because they have played extremely well. Schweinsteiger. Ian Robin. And the shot's on. Og hvis nogen synes, det ser mærkeligt ud, de løb, jeg laver, så er det, fordi jeg bliver med at sidde og kalde på bolden. Men ja, det er ikke rigtig fatter, de skal spille den til mig, så... Kom, nu spark bolden ud med dig. Change here, and it looks like a strategic one. 2 minutes to the. I need to try and get the ball back now. Well, this could be the last attack. Nu skal de kan make a lot to score, ligesom Hamburg gjorde os. Kom nu, offensiv, et eller andet, pres dem. Nej, får du nu fat på den? For satan, lad nu være med det der. Jeg får fandme lange løg af det her. Få nu clearet den bold for helvede, Bobby. Så væk med den, væk med den. Tak. Slut, 1-0 på mål af fucking mig. Det er så vigtigt det der. Det er simpelthen så fucking 100% vigtigt. Fordi ja, det er det bare. Det er vigtigt, når jeg scorer.
smidighed plus 1. Jo, jo. Færdig spillet kampe, bla bla bla. Boldkontrol plus 1. Spring plus 1, færdig spillet kampe, jo jo. Færdig spillet kampe, sprinthastighed plus 1, nice. Lang indkast, nice. Hvad siger jeg, styrke plus 1. Hvad siger jeg, flugtninger plus 1, nice, fedt. Kortere øjne plus 1. Fuck, jeg har fået meget underdog på det her, mand. Nice. Nå, fuck it. Yes, skide godt. Det ser flot ud, det der. Lad mig nu komme med dig. Hallo. Jeps, jeg går lige hurtigt ind og sætter langt indkast på. Vi kan se, jeg også er stadig både fysikskud og teknik her, åbenbart. Så ja, jeg går lige ind og sætter de lange indkast på, så i farmånd og tændkast, så kan jeg også få noget af det, så... Vi ses på den anden side igen. Hej, og velkommen tilbage nu. Ja, nu har jeg fået det ændret. Jeg har en lille bug med, som jeg ved, der er rigtig mange, der har. Med at de ikke kan få lov til at ændre på deres pro-klub. Spiller altså ændre højde, farve og så videre, alt muligt gejl. Tøj og pis og blort. Og ja, det den bug skulle lige arbejde nu, om det lykkedes også. Så nu kan vi se her, jeg er klar igen. Og jeg skal spille en kamp mod Chelsea, som vi nok kan regne ud. Det er så i Champions League jo. Jeg tænker, lige skal ind og se, hvad tabellen siger. 8. delsfinal. Shit, så det er knald eller fald kamp. Scheisse, så vi skal vinde, så den her kamp kan simpelthen afhænge af det hele. Hvis jeg owner i den kamp, hold kæft, hvor bliver det konge. Hvis jeg fucking kan det, men selvom jeg tvivler, fordi jeg er fucking mongol. Lad os prøve på hjemmebane mod... Scheisse, jeg... Åh, jeg er bange. Jeg siger ikke, fordi du lønner, at du kunne næsten kunne sætte ned på beginner. Så jeg er sikker på at vinde. Jeg gider ikke at spille straffespark. Ja, har vi skudt langt forbi mål, bare fordi vi kan. Juhu. Så lad mig nu cut den. Nej. Lad mig nu springe den over. Skal jeg virkelig til at skyde den midt i det hele så? Tak for det, jeg må springe den over. Jeg tror, det er to kampe det her, og jeg mener, vi vandt første kamp, så... Drogba! Oh no! Kom så. Ja. Vi fører 1-0. Ja. Lad os lige se, hvem der er på holdet i dag. Götze, Müller, Lahm, bla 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 bla. Kedeligt, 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 kedeligt. Så jeg er bare for den største mongol, der er på holdet lige nu. Skide godt, men vi... Altså ja, vi har en 1-0-føring på... Ej, dumt. Kom nu, forsvar. Defense. Så vi har en 1-0-føring fra udbanen på hånden, så... Jo, jo. Så når jeg lød med at lave noget dumt. Tak. Så, forsvar. Oscar. A man light now, aren't they? Having lost this player to another club. Hvad fanden var det? Jeg bare skyndte den helt på med din store mongol. I think he needed the change really. His career had come to a standstill, so it would do him good to move. Ivanovic. Eden Hazard. Hvad fanden er det? Jeg antager Chelsea angriber med baksene med. Så det ligner, om de kun har to i selve forsvar, hvilket jeg synes er lidt modigt, når vi har to i angrebet også. Willian. It's Hazard. Oh no. Oh, hat. Men om en video KSI han lavede. Som stealing postal til mig tidligere, det var fucking kommet. Han er så kommet, når han går, ja, psycho bitch mode, man skal kalde det. Det skulle vi tage og gå ind og se. Bayern Munich given the throw. Kom nu, drenge. Hvad fanden er det? Helt præcis, hvad var pointet det der? Hazard, oh no! Så hvis jeg husker det til den tid der, så skal jeg nok lige lægge et link i description til den med KSI. Så det... No, I don't think so. As long as Roman Abramovich is around, they obviously got a very wealthy backer, and they have established themselves now. They've obviously got to live within their means with the financial fair play. Nej, jeg skal have offside. They've assembled a very strong squad. Hold nu kæft, det går for langsomt, det gør, drenge. Well, that's in the remit now of the referee. Hvad er der nu? Er der hovedet, der lå og peber et eller andet sted på banen? Ja, og så får vi... Det var jo helt sikkert noget, der kunne hjælpe Bayern med det der. Kunne Rudek bare få lov til at lige ligge og pive lidt tid, og så tage sig sammen igen bagefter?
Ej, lidt af mere. Så hold genpassen. And saved his side from a difficult situation. Frank Ribery. Here's the chance. Lort, det er homostolpe, mand. Tre skud, tre på mål. Ja, jeg har for lille til det der. Så få fat på bolden. Fat på den. Få nu kontrol på den bold der, drenge. Skive løb med derinde, altså. For satan også. Så lige, lad os lige ro på. Vi har stadig 1-0 føring, så... Chelsea standards, this is quite a slow start. They can keep this attack going by going to the left. Dealt with by the defender, the cross. Flyt jer nu, så jeg kommer ud igen, altså. Diego Costa. Tre skud, tre på mål, uden at score. Det er bevaret, kan man sige, alle sammen også ud fra en rigtig spids vinkel, så jeg tog selv venstrebenet, så ja. Der skete med noget til at få kring nu fra med venstreben ud fra den vinkel, jeg var stået i, så... Så det... Så ja... Yeah. Nu skal vi skal bare ikke bagud. Det er sådan det værste, der kan ske. Og nu styrer på den! Det er ikke mig, jeg er ikke defender. Hvorfor skal jeg... Hvorfor er det overhovedet, jeg skal helt hjemme? Hvad skal det til for? Nemanja Matic. Jeg ved godt, at jeg ikke bør gå ud på de positioner, men ja, jeg synes ligesom lige, jeg følte lidt for at lige gå med for en gang skyld. Få nu styr på det derinde! Nej! Giv mig stress, I gør. Bare ro på nu, Alonso. Lad nu dumt som det der. Altså, helt præcis, hvad er pointen i det? Hvad du forventer at få ud af det der? Fuck dig. Ah, satan. Jeg burde nok ikke spille med en keeper, det her. Diego Costa. Boldbesiddelse, 64. Nu er det jo. Oh no. Chelsea, stop it. Så kører vi. Og så skal det i stå. Tak for det. Helvede, Ribery, din store gorilla. Scheisse. Første alder er 0-0. So we've reached half time and the game is scoreless. Og City fører over Dortmund. Jo, så bliver stilling glad, når de fører for ganske skyld. Ah, vi må ikke drille stillingen. De har lige spillet 1-1 med Roma i dag. Okay, jeg så slet ikke, at jeg fik bolden der. Jeg er så travlt op til at sidde ævle. Jeg må ikke drille stillingen. Jeg kan også kun, fordi Bayern var heldig at hive en sejr hjem mod fucking CSKA. Det var da fucking pinligt at se på den måde, de spillede på. Ivanovic, din store... Hallo, ref. Looking at the bench, it's Bayern who are making the move with the substitute. Hvad laver du? Altså overhovedet. Ej, nu. Jørner. Gødt, det er det, der skal altså score på fremme. Hvorfor skal jeg stå helt ud? Jeg er fucking striker, jeg er ikke fucking defensive mid. Hvad fanden var det for en homospark, det der Montoya? Stor gorilla. Jeg tror, jeg skulle L2 dobbelttappet rundt i den her. Ej, nu holder vi fandme. Nu er det ved at blive pinligt at se på. Jeg vil lige skulle huske at løbe igen. Ej. Gør bare sådan noget. Fuck ham. Diego Costa. Det er godt, at det er bare mig, der er noget galt med, men jeg synes, det lyder, som om de siger, at vi elsker Bayern.
Det lyder som om de snakker dansk. Mario Götze. Now Ribéry. Montoya. This is the chance. Så ringer vi lige hjem til mor. Første Champions League mål, og så tager vi lige dansen for at lige fejre den. Og nu har jeg haft ham lidt mørkere nu, så hold kæft, hvor er det vigtigt det der. Et hjemmebane, et udmål nu, så som sagt, jeg var jo ikke med i kampen mod, Chelsea sidst. Hold kæft, det er også en god spilling, han laver til mig. Og så heldig, at defenderen ikke lige får den med. Og så lige stille og roligt bare lige ud af målmanden. Det er sådan, jeg vil bare godt have lov til at score flere mål. Problemet er, jeg scorer som regel et mål på kamp, og så er det som om resten af Bayern holder de sænker den om, så er det lige meget, så har vi vundet nu. Og så de går i stå, og så endelig modstanderen altid med at score i sidste øjeblik, eller ja, et eller andet. Og jeg har behov for flere mål. Jeg har behov for at score mange flere mål, end det jeg gør lige nu. Offside, jo. Ud med Martin til med Mikkel. Mikkel Kessler. Ah, dog ikke. Ramirez, han er på mit ultimate team, hvis jeg ikke husker meget opkørt. Mener jeg i hvert fald. Chance for the cross. And the player working hard to stay in possession. Mario Götze. Montoya. Oh, he's through. Here's the chance. Ej. Jeg skulle bare have loppet den der, mand. Jeg skulle fucking have loppet det til den der. Selvom, ja, den kan nok også tage alligevel, men vi fik der et hjørner. Schweinsteiger, kan du så holde op med at gå i vejen for mig? Ribéry, ja, beder om bolden, du skal. Hør efter, hvad der bliver sagt. Ej, nu holder I sagen i, man. That one well. Skud på mål, 8-2. Jo. Hvad har jeg haft af dem? 10 af dem. Sjovt nok synes jeg, det går bedre i Champions League, end det har gjort i lang tid i mange andre steder. Schürrle. Kom her. Chelsea løber tør for tid og chancer. Nej, det var ikke det, du skulle. Du skulle have spillet den fucking hen over det hele. Scheisse. Lewis, kom her. Bliv Lewis. Oh, så er det sgu også lige meget. Så tæller han bare noget hygge med lidt her. Cesc Fabregas. Hvordan nu falder min stats, for han har sat min match rating. Hvordan jeg har ikke energi til det her lige nu. Ref! Fucking homo dommer, man! Store bøs, nej. Hold nu op med at blokke mig hele tiden, altså. Nej, jeg går ned i... Jeg gider ikke gå ned i match rating. Jeg har en fucking konge match rating. Eller det er altså ikke ligefrem konge, men... Og så skal I bare lige have fat i den. Hent til mig med den, nej. Hazard! What's up? Frank Ribéry. Ribéry, så skal du bare lade mig dumt. Jeg skal nok gøre mig lidt offside. Hold nu op med at takle mine spillere. Bastian Schweinsteiger. He's cleaned up here. Slut. Fucking sejr over Chelsea med mig, der scorer målet. Det er så fucking rocker bøsse hammerne møg. B-vigtigt det der. Så nu er vi videre til hvad? Kvartfinalen må det være? Godt en lille tror jeg. Ja. Du mistede din forbindelse i serveren, så var dit ethernetkabel. Altså tilsluttet, hold jeres kæft. Der til. Hvordan kan jeg både være online på Steam, Skype og fucking Origin, men ikke i EA? Tak for lort, fucking gorilla. Alaba, hold nu op, det er ikke... Det er mig, der er gammel spiller. Prøv at sige, Chelsea har to skud på mål. Hvordan kan Alaba nogen... Nej. Fucking gorilla. Så lad os se her. Oh shit, hvem kommer videre af Dortmund? Bayern? Eller på Dortmund og City, hvem skal møde?
Champions Cup. Prøv lige at rette forbindelse igen, så lige se. Hold op med pjat. Hvad siger I? Rute og skat! For satan også, Bobby. Se, så. Nej, jeg vil ikke se den tabel. Godt lige se. Deutsche Pokal. Nej, den er vi ikke med i. Op med Champions Cup. Jeg kan godt tænke mig at vide, om jeg skal møde. Jeg vandt 2-0 sammen. Det vil sige City. City. Det må være City, jeg skal møde så. Nice! Fucking mand, jeg skal fucking møde City. Oh my god, det bliver fucking sygt. Nå, det må blive næste episode. Vi ses i hvert fald.